Velkommen til års 24. Der er dejligt at være sammen. Alle sammen. Året er snart slut. 2023. Der er dejligt at være sammen. Finn, Hanne, Naja, Morten, Dennis, Kasper og nogle af de andre YouTuber. Jasmin Lind, Suls, Mika Suls, Tobias og en masse andre YouTuber. Der er masse hyggeligt at være alle sammen det nye hus. I snart flytter I er mest flotte. Der er, hvad står der her? Træls. Nå, træls, at I snart, hvad står det der? Jeres. Snart sælger jeres. Sælger jeres hus i Vojens. Der er masse SYND. Synes det var med at dine billede af Max. Der er godt at Naja har fået ny billeder. Hvad står der der? Briller. Og ny kæreste. Og en kæreste. Og fed at Maxes har fået ny hår. Og en kæreste. Der er synes for Hanne med sammen. ARM. Der er, hvad står der der? Jeg er kæmpe fan af jer. Jeg er kæmpe fan. Okay, jeg er kæmpe fan for jeg. Der er noget. Bare fortsæt. Jeg er kæmpe fan af jer. Jeg er kæmpe fan af jer. Der er noget fedt. Vind. Hvad står der der? Videoer har I lavet på det ferie er på Cypern. os vi der er dejligt at følge jeres videoer som med kæmpe Kasper, Mika og lave også godt. Hvad står der der? Videoer med følge Maxes IQ Mila. Jeg er set og lave også godt videoer som Jasmin Lind skal være mor. Tillykke Jasmin og Mika skal være far.
Naja er rigtig... Hvad står der der? Naja og Rikke, Hanne og Finn. Hanne og Finn har været i Tyskland. Og de er Og det er træls, at Mini træls, at Mini har når mine brækker sig på deres gulv, sig op, at det er der rigtigt. Mika og Jasmin har lavet ERR mest godt. Gud på herre med Danmark og godt lytter til alle. sådan.